Nu kom turister, mystikere, skattejægere og arkeologer til Nildalen i hobetal. Kolosserne virker ikke kolossale, tværtimod. De harmonerer fint med omgivelserne, som om de havde naturlig menneskestørrelse, og vi var dværge. Florence Nightingale, 1849. Templets proportioner leder tanken hen på en kæmpe, der er begravet til livet og overgår menneskets kleine statur med dets hoved og skuldre. Vi er forbløffede. Jean-Jacques Ampère, 1868. Hvem tør påstå, at det ikke er et spændende, oplivende, sindsoprivende, muskelbelastende, knogleforvridende og helt igennem pinefuldt og udmarvende tidsfordriv at klatre i pyramiderne? Mark Twain, 1869.